mange frisører på Bornholm. Fordi det er en klippeø. Hej alle sammen og velkommen tilbage til min kanal. I dag bliver en lidt anderledes video, fordi jeg har nemlig fået fanpost. Men der var en, der skrev til mig på Snapchat, en sød pige. Hun skrev til mig, om hun måtte sende mig en pakke. Og så sagde jeg bare sådan, ja, hvorfor ikke? Men den her pige, hun har så sendt pakke til mig. Og jeg er super glad for den her pakke. Jeg blev næsten helt rørt indeni, fordi bare sådan, tænk, at den her pige har brugt tid på at lave de her ting til mig, og ja, det rører mig bare et eller andet sted. Og så er det også mega sjovt også sådan at være på en anden måde i kontakt til jer, og I kan sende ting til mig, og jeg lægger videoer til jer og sådan noget, så vi ligesom så også på en måde, når I skriver ned i kommentaren, det er også på en måde sådan, det gør bare også mig glad, og også den her pakke gjorde også mig virkelig, virkelig glad. Så hvis du også har lyst til at sende en pakke til mig, jeg ved ikke rigtig, om I har lyst til det, men I får i hvert fald muligheden for den her, så har jeg i hvert fald min adresse, som er min efterskole. Men min adresse lige nu hvor jeg går på efterskole det her år, det er i hvert fald Akkebovej 34-3200 Helsinge, og så Danmark selvfølgelig. Og jeg har adressen stående lige her, og så har jeg også adressen stående ned i beskrivelsesboksen. Og selvfølgelig det her, det er kun hvis I har lyst til at sende en pakke, jeg forventer ingenting. Men jeg ved bare, at hende her pigen, hun sendte den her pakke til mig, og det gjorde mig bare så meget gladere. Det reddede seriøst bare min dag, altså jeg blev så glad. Og nu hvor hende her pigen har brugt så lang tid på at lave de her ting til mig, så har jeg virkelig lyst til at dele det med jer andre, også for at vise, at jeg virkelig er taknemmelig for de her ting, hun har givet mig. Så det er egentlig, hvad den her video kommer til at være, nemlig mig, der deler de ting, jeg har fået fra hende her, den søde pige. Lad mig bare komme i gang med at vise det. Det første, jeg fik, det var faktisk en kæmpe papkasse. Og så da jeg åbnede den her papkasse, så fik jeg det søde kort, hvor der står til Jasmin fra hende pigens navn. Og her har hun bare skrevet, at hun følte for at give mig en gave, og at hun virkelig godt kunne lide min video osv. Og det har hun også skrevet et andet brev, hun har givet mig. Det er nemlig det her. Hun har nemlig lavet flere breve, og det er meget mega flot det her. Seriøst, sådan noget memoreret. Jeg ved ikke rigtig, hvad det her hedder. Jeg kan ikke huske. Marmor. Selvfølgelig sådan marmorpapir med et guldhjul på. Og jeg synes, det her er så flot. Virkelig, jeg tror, jeg hænger det her op et eller andet sted, fordi det her er virkelig smukt. Og indeni, så står der egentlig bare sådan et sødt lille brev til mig. Udover breve, så gav hun mig også nogle små gaver. Og ja, jeg kan lige vise jer de gaver, hun gav mig. Først så gav hun mig to duftlys. Og det andet herinde. Nu skal vi lige se. To duftlys, og jeg tror det her det er sådan æbleduft, og de dufter bare mega godt. Og det er bare sådan perfekt her til vinter, fordi det er bare sådan, vi har brug for nogle candles to light. En anden ting, nogle andre ting, jeg også fik fra pigen, og det er bare mega sød indpakning, det her, by the way. Jeg fik det her armbånd, som jeg egentlig også selv har købt rigtig mange af, når jeg har været i Tyrkiet. Så det her søde lille hvide armbånd. Og så fik jeg også den her negleklipper. Lille negleklipper. Og så fik jeg seriøst en scrunchie, og jeg var sådan, jeg elsker scrunchies. Så mange tusind tak for den også. Og jeg tror endda, den er hjemmelavet, og jeg fatter ikke, hvordan hun har kunnet lave sådan en flot hjemmelavet scrunchie. Jeg synes, den er mega flot. Og så har hun også lavet et hårbånd til mig. Det her. Vi regner i hvert fald med, det er hjemmelavet, og hun er bare mega kreativ. Det her er virkelig flot. Hun har lavet den her sådan knude, eller hvad det hedder her. Og så er der sådan noget lace bagpå, som jeg ikke lige kan huske, hvad hedder sådan noget her. Og det her, det var mega flot, og jeg havde bare brug for et hårbånd. Og jeg tror, hun hørte det i en af mine videoer, så jeg var bare sådan, ja tak. En anden sød lille ting, jeg fik af hende, det er det her søde lille cover med de her små diamanter på. Og så var det her mega flot. Yay! Og så fik jeg også den her lille søde nøglering. Sidst, men ikke mindst, så fik jeg dette glas, hvor der står 11 grunde til, at jeg synes, du er sød. Og det her, det var mega sødt af hende. Det var sådan noget her kan bare redde ens dag, hvis man laver sådan nogle ting til ens venner og veninder og sådan noget. Så har hun skrevet sådan 11 grunde til, at hun synes, jeg er sød. Så har hun skrevet sådan nice og pæn og alt muligt. Okay, jeg havde faktisk glemt den allerbedste ting. Nu skal I bare se her. Hun har brugt så lang tid på den her. Den er helt hjemmelavet, og det er en enhjørning. Og prøv lige at overveje den her enhjørning. Tænk, at en pige har brugt sådan flere timer på at lave det her til mig. Jeg synes bare, at den her enhjørning er mega cute, og det er bare sådan, jeg elsker bare enhjørninger, og det ved hun bare fra mine videoer, og det betyder bare, at hun følger med på min kanal, og det er jeg bare virkelig glad for, at der sådan er piger, der gør det. Så måske hver video, jeg laver, så følger de bare med og ser hver eneste video, jeg laver, og jeg er bare sådan, mange tusind tak til jer, der gør det. Altså,
Jeg er så taknemmelig. Jeg synes bare, det her var så sødt af hende, at jeg ligesom havde brug for at dele det med jer andre. Og hvis I også har lyst til at sende pakker til mig, så gør I bare det. Hvis I ikke har, så er det helt fair at bare blive ved med at være på min kanal stadig. Og det var egentlig alt for den her video. Jeg håber virkelig, at I måske har lyst til at sende nogle pakker til mig. Det kunne være mega sjovt at få nogle små pakker til jer. Og måske bare et brev, eller en tegning, eller en enhjørning, eller whatever. Altså bare hvad I har lyst til. Og I behøver selvfølgelig ikke sende noget til mig. Altså, det er jo... Det behøver I selvfølgelig ikke. I kan også bare følge med i mine videoer og skrive til mig nede i kommentarer, hvis I har lyst til det. Bare sådan, så vi også sådan, har et forhold ud over mig, der sidder og snakker til jer. Jeg vil også meget gerne høre, hvad I synes og hvordan I har det og så videre. Så helt klart bare skriv til mig, både til min adresse eller skriv til mig nede i kommentaren. Og hvis du ikke allerede gør det, så husk lige at gå ned og trykke abonner nedenunder og like den her video, hvis du kunne lide den. Og hvis I vil have flere sådan fanpost-videoer, hvis jeg får mere fanpost. Det betyder ikke nødvendigvis, at jeg gør, men det kunne bare være vildt hyggeligt også at få sådan en pakker fra jer. Og det var som sagt alt for den her video. Au, for katten, jeg slog lige min hånd ind i noget. Nå, men det var alt for den her video. Nu vil jeg sige hej hej. Så, hej hej.